Hej, hej. Vi lukker nu, hvis du rækker ud. Er det sådan en gammel drøm, der er gået i opfyldelse med at åbne café eller noget? Ja. Jeg kommer fra Olga. Kan jeg se jeres passport? Ja, så er hun her. I've got your son, Pavel. If you want to see him again, you do exactly what this man tells you to do. We have to run away. They will kill us if we stay. Jeg har en pige her, som har brug for hjælp. Der er åbenbart nogen, der skal have deres penge nu. Du må sige til, hvis jeg kan hjælpe dig med noget, ikke? Du vil gerne ballade ud af det der. Det er bedre at prøve, end det ikke at gøre noget.